Jeg vil gerne sige meget velkommen til receptionen her, hvor vi viser de ting frem, vi har fået doneret af Poul Jørgensen og hans familie nu her. Og ja, som alle har forhåbentlig været rundt at se eller kigge på alle de mange fine ting, der har fået mulighed for at købe. Jeg har først og fremmest vores trailer dernede, som jo har været en af de vigtige ting. Og herhen der har vi et træskæresæt. Og bag de alle de unge flotte mennesker har vi en masse værktøj, som jo også er noget, der i hvert fald karakteriserede Poul og hans forkærlighed for værkstedsaktiviteter. Bag mig her, der har vi 2 udstillingsskab til vores lille kredsbutik, vores 55 grader nordbutik hernede. Det er i hvert fald mange af os, der har mødt Poul inden for de sidste år, han var hernede, hvor han jo butiksbestyrer og stod for butikken, og det var ham, man kom til, hvis man skulle bruge en skjorte, skulle bruge mærker, eller skulle bruge andre FDF-genstande. Så er det ligesom der. Så i virkeligheden en god måde til ligesom at løfte butikken lidt. Og sidst men ikke mindst, herude på den yderste fløj, har vi en ny, fin samling kompasser til kredsens samling. Det er meget tiltrængt. Sidst jeg var ude at lede, fandt jeg 1. Og undervisningskompasset ikke mindst. Så det vil jeg gerne sige utrolig mange tak til Pauls familie for alle de her fine ting. Og ikke mindst, så vil jeg også, her til receptionen, er der jo selvfølgelig øl, vand, vin, og der er også noget kaffe og sandwich. Og det er bare at tage for sig af retter. FDF-lederne, vi skal jo selvfølgelig op og have noget bagefter, så det er svært nøjes med kaffen, men så kan vi nok også holde os vågen til den del af festen. Så ellers så vil jeg gerne byde mange meget velkommen til det, og jeg synes, det er rigtig rart, at I vil komme og se, hvad vi har brugt de mange penge, vi har fået doneret til. Og i virkeligheden vil jeg gerne sige jer mange tusind tak for pengene. Ja, jeg vil starte med at sige, at familien og herunder mig selv, venner hos Poul, har glædet os meget til den sammenkomst, vi har her nu. Vi har følt, at her vil vi genopleve noget af suset fra Poul, og det gør vi i høj grad, når vi ser så mange af dem, han har kendt, han har været noget for. Og det er dejligt, at vi har fået den lejlighed simpelthen ham. Når man mister en, der står en nær, så løber tanken jo mange gange tilbage i tiden, hvor længe man kendt påfældet, og det gælder specielt for mig selv. Da jeg for mange år siden lavede et attentat på hjemmet på Nordbyvej. Det var ikke så meget for Pauls skyld. Det var mere hans store søster, der var inde i billedet på det tidspunkt. Men på den måde kom man jo også i kontakt med familien. Og der lærte jeg så Poul at kende, og jeg husker specielt, at jeg havde en dejlig svigermor. Poul havde en dejlig mor, der sagde, ved du hvad, Poul? Og sådan en god dreng. Det har jeg tænkt på siden, for det var han en god dreng. Allerede i den alder var han meget hjælpsom. Jeg selv alt det, han kunne, og tænkte ikke så meget på sig selv, men hvordan han kunne glæde andre. Det er noget, der kom til at præge hele hans liv. Så blev jo den store søster bortført. Det var mig. Og den lille søster blev også bortført, så Poul var alene tilbage og blev single. Han valgte den uddannelse med hånden. Hænderne sad rigtig på ham. Han valgte maskinvejen og var en dygtig maskinarbejder, også i DFDS, hvor han var. Men så sker der noget med ham, at han pludselig laver en dobbelt udkobling, og så er det noget andet. Nu skal han have med mennesker at gøre, nu går han over og bliver lærer og underviser på friskole. Og det var nok det, der lå i Poul allerede fra barnsben, og som også skyldes noget helt andet. For nok var Poul single hele sit liv, men det var han ikke alligevel, for single kan man ikke sige, at han var. Han havde FDF havde ham, og det blev jo så hele hans liv. Og jeg skal ikke her på I vide mere om jeg, om alle de ting, han har udrettet sit liv igennem som FDF'er. Han var noget for andre, han ville være noget for andre. Han beskæftigede sig ikke så forfærdeligt meget med sig selv.
Han kom ikke så meget i familien, for han havde travlt med at stævse, hvis han skulle på Klinteborg, så måtte han aflyse på et fødselsdagsarrangement. Men han kom jo til jul og nytår, fødselsdag, han kom og gav sin storesøster en masse penge. Værsgo, køb julegaver. Han gjorde det selv. Der var lidt anderledes fuldt om nytårsaften, og der kom han selv med alt fyrværkeriet, som vi så brændte af i dag. Paul var jo sådan sig selv, men han gik ikke ind i sig selv i den forstand, at han blev kedelig. Det ved I alle sammen. Han havde en god latter og kunne mange gode historier, og han havde altid travlt, men nu har en god historie, den skulle komme ud. Og den kom så også fra Paul. Og det er jo altså heldigvis de gode træk. Vi husker om ham som den hjælpsomme, den gode, den rigtige dreng. Ja, vi må så sige, desværre jo, som vi ved, sige farvel til ham fortidligt. Men sikkert liv, han har lagt bagved sig. Og det lå meget nær for, at da vi skulle igennem det, man jo skulle igennem det sådan dødsfald, hør, der er noget Paul, vi skal gøre. Og det gjorde vi så. Og vi fandt ud af, at vi at tage en kontakt til jer, til jeres ledere, sagde, hvad ville Paul have gjort, hvis han havde nogle penge til at købe noget for? Og så fik vi en god ønskeseddel, den var lang. Det var da ikke noget mærkeligt. Men vi fik det så heldigt, at de 8 øverste punkter, tror jeg, at det var, at vi kunne pille ud, og så sige, værsgo, køb dem. Og det gjorde jeg så. Og som jeg sagde før til jeres leder, en ting er, at man ser tingene på en ønskeseddel på papir. Noget helt andet er, når man nu ser dem sådan her, og navnet en trailer, der fylder op. Og det fylder os som ekstra glæde, for nu føler vi rigtigt, at Paul er med. Det ville Paul have givet jer, hvis han havde skulle opgive. Og vi håber, og vi ønsker, og er sikre på, at I skal gøre brug af alt det, der har fået her. Og I er sikre på, at I også vil tænke på Paul, når I bruger den navn, han kører med den der, at det er hans værk. Og derfor ønsker vi jer som sagt også held og lykke fremover her, og at hans arv vil blive forvaltet godt af jer i årene, der kommer.